Sådan der, jeg gider ikke sidde og lege mor, men en gang mere, jeg kigger der lige, og det gider simpelthen ikke det der. Super flame. Nå, jeg kan lige se på stream-chatten, der er alligevel 2 tilbage. Pin.dk, ja. Ej, Gustav, seriøst tager sammen. Han skriver, stop med at skrive. Han skriver bare, stop med at skrive. Gustav, han kommer bare ikke lige for at skrive. Enig. Nå, enig. Ja. P-chat. Ja, du glemte så lidt E. På kom. Hvad sikke? Nej, det var lavere. Nifi, han bliver ved. Med hvad? Han bliver ved med at kommentere på det. Prøv at kigge i chatten. Ikke for noget, men hvad må jeg ikke gøre mere for at blive smidt ud? Oh my god. Bare stop med at kommentere på det der. Ej, Tobias, hold din kæft, altså. Bare stop med alt det, du skrev der. Du magter jeg ikke at glo på. Fix Nifi. Okay. Ja. Tobias, hvis du er sikker på, at han hacket, så får han til at skrive dot legit. Ja, det prøvede jeg over for ham, der Simon siger, han kunne ikke. Jamen, så prøv dog. Ja, efter det her game er det. Lol, med det her kit, der har jeg skudt absorption i 1 minut. Eller er det mig? Ej, hvor heldig, jeg har fået fuld iron. Se! Ja, han skrev det. Han kunne godt skrive det, super. Så skriv det igen. Så er den ikke længere. Oh my god, nu stopper du. Helt seriøst, nu først. Nej, okay. Vil I se min skærm? Egentlig ikke. Jeg magter ikke dårlig humør til den. Det var visit. Nifi smut. Kom med dig, kom med dig, kom med dig. Skal nok være med rotter, hvad siger du? Der er fight herovre. Nej, wow. Den så jeg. Ja, men det der med laggen, det er sindssygt. Prøv at overveje, vi er et helt team. Oh my god, er Nifi stadig her? Med game? Ja. Oh my god. Okay, han mistede ikke engang 1 HP i Dream. Han flækkede Lalle med 2 flæk. Og nu flækker han Simon. Og han har kun mistet 2 HP. Og nu flækker han Hvorfor er der en eller anden, der skriver i om? Pace fik ham. Nemt skriver Pace bare. Yay! Alle står bare ind ud over sat. Nå, en ud over. Nå, nej, nu forstår jeg. Okay, folk har godt nok spammet ved navn. Stopper med at hack. Tak. Hvem skriver det? Jeg tror, det er ham der Kio. Marius Hansen, er du keeper? Kan du... Lol, er det mig, eller har Lasse det samme profilbillede som mig? Hvad? Lasse. Hey, Danish Gamer. Please, må jeg være med til Skywars? Dem, der vil være med. Hvor er Danish Gamer? Hvad snakker du om? Ja, han er Kio. Det var ham, der hackede. Det var ham, der brugte scarfole i hovedet på mig. Og jeg tænkte bare, hvad fuck sker der her? Er du gået ind i en ny? Nej, jeg er på vej. Okay. Top donator, der var ingen. Skal vi jumpe ind med strandet senere? Det er mig, Danish Gamer. Ja, senere efter livestream kan vi godt. Jeg lægger noget nemlig på livestream, så der gider jeg ikke magt. Der magter jeg ikke lige at gå ind med lægger. Jeg overvejer, at du fik en halv krone hver gang, at du sagde, ja, jeg lægger, når jeg streamer. Jamen, det fatter folk ikke. Nej. Så vil jeg næsten være rig, så har jeg tjent i hvert fald 5 kroner.
Altså det vil jeg sige, det sagt det 10 gange. Oh my god, man. Hvad hedder det? Oh my god, Speedy Gonzales' flagermus fik mig til at lægge. Jorden. Ja. Hvordan staver man til flagermus? Nej. Flagermus. Ej, jeg ved det ikke. Din bats. Jeg kan kun engelsk. Din bats. Flager. Hakuna Matata. Au for helvede. Det var Nifi, seriøst. Nifi, hvor kom du fra? Jamen, jeg tror heller ikke stream, den bliver mega meget længere. Max en halv time, tror jeg. Jeg skal også lige nå nogle andre ting. Så. Nå, jeg vil lige have en bid af min kylling. En eller anden spørger mig om, hvad jeg spiser til aftensmad. Du har lige sagt kylling. Hold kæft. Ivar og Nifi, de fejler. Fordi jeg skal på ferie i nat. GZ. Altså med ferie, ikke? Og jeg var skide smuk. Hvad spiser kan du Skype? Hvad spiser du? Der er en, der spørger. Lasse, han bliver ved. Jeg spiser... Det ved jeg ikke. Jeg spiser seriøst, jeg ved det ikke. Kanile Guardians? Nej. Smager det godt, det du spiser? Ja. Noget ris, noget kylling, gulerod. Det er fint nok. Det er altså stop med at fucking skyde. Lad være med at skyde efter mig. Det er der ikke nogen, der har bedt dig om, at du så stoppe dig selv. Please. What the fuck? Han skriver what the fuck. Toby Ryan, that is not legit. Er det det? Skrev han det? Nej. Nej, han skrev what the fuck til jeg fik sådan en trimmel i luften. Er det problem vi er ude i? Han bliver ved, han spammer stadig. Gider han? Der er fight herovre. Hvem var det? Det er dig. Overvej, vi fylder et helt game. Ja, det er mig. Det er mig god. Hvor var et hul? Ej. Jeg henter lige noget at drikke. Igen.